Vi hører så meget om, at det danske folk er splittet, men passer det? Ove Korsgaard, du har forsket i begrebet folk i mange år. Hvad siger du? Har vi en fælles forestilling om det danske folk, eller er vi splittet? Jo, selvfølgelig er vi splittet på en række områder, men vi har jo også en fælles forestilling. Altså, hvordan det? Ja, de fleste vil jo alligevel have en forestilling om, at man hører sammen med folk, der bor i Hjørring, selvom man aldrig møder de folk i Hjørring. Så der eksisterer en eller anden forestilling om, at vi har noget til fælles, og mere til fælles med folk i Hjørring og i Ribe, eller hvor ellers man bor i Danmark, end med folk, der bor i Paris eller New York eller et andet sted i verden. Mm. Så der er jo en forestilling om, at vi har noget fælles og udgør et fælles folk. Det er ikke sikkert, at man formulerer det lige på den måde, men det er jeg helt overbevist om, at der er sådan en følelse af et dansk fællesskab. Men hvad er det mere præcis, der afgør, altså om man er fælles? Jeg har for eksempel, mit rødbedefarvede pas med. Er det det, der gør, at jeg er en del af det danske folk? Det er en forståelse, at har man pas og har man statsborgerskab, så er man dansker. Mm. Der er der andre, der vil sige, ja, men det er ikke tilstrækkeligt for at tilhøre det danske folk. Altså, vi bor i et demokrati, og det kræver også, at man deltager og engagerer og betragter sig selv som borger i et demokrati, som medborger og går ind for de værdier, som demokratiet bygger på, og er aktiv i foreningslivet eller på anden måde. Bidraget til at få et demokrati til at være et levende demokrati, så det ikke bare er noget, der står på papir, men også er en realitet. Så det er en anden og en udvidet forståelse af, hvad det vil sige at tilhøre et dansk folk. Så er, så er det endelig en tredje forståelse, nemlig at man skal også være en del af dansk kultur for at være en del af det danske folk. Hvem siger for eksempel det? Ja, for eksempel sagde Søren Pind, inden han blev integrationsminister, at det var afgørende, at folk, der kom her til landet, også blev kulturelt assimileret, som man siger, altså bliver indoptaget dansk kultur i sig. Hvad det så betyder, det er straks vanskeligt at sige. Betyder det, at man skal spise dansk mad? Og hvad vil det sige? Og skal man følge de danske helligdagstraditioner? Og skal man kunne se piger med bare bryster, hvis det er sådan, man kommer her til landet, sådan foreslog Peter Skov fra Dansk Folkeparti, at der skulle bare bryster med det introduktionsmateriale til folk, der kommer her til landet. Mm. Så vi er straks ude i faktisk et miskmask, når man også kræver, at man skal være en del af dansk kultur for at blive en del af det danske folk. Men nu har du jo netop forsket i begrebet folk i mange år. Hvad siger du? Hvad er ligesom, kan man sige, den bedste forståelse af det danske folk? Altså jeg vil klart sige, det er den politiske forståelse. Altså, kan du uddybe det? Ja, at man ud over at have nogle rettigheder og pligter, som knytter sig til statsborgerskab, så må man i et demokrati også være villig til at betragte sig som borger i et demokrati og bidrage aktivt til at få et demokrati til også at være en levende realitet. Hvorfor er det en bedre forestilling end for eksempel, at man synes, man også skal kulturelt set skal være en del af det danske folk? Det er fordi et demokrati lægger faktisk op til, at der kan være stor kulturel variation. Og at det er et gave for et demokrati, hvis der er mange forskellige kulturer, der trives inden for en demokratisk ramme. Så frem for at snævre ind, så er det en fordel, at der er stor variation og stor mangfoldighed på det kulturelle område. Når man taler om folket, så taler man jo også om, hvem der ikke er med, og det beskriver du ret fint i din nye bog med titlen Folk. Og der skriver du, der er 6 forskellige grupper, der gennem tiden har ligesom været lidt udenfor. Jeg kunne godt tænke mig at lokke dig til at læse op fra din bog, hvem det er. Ja, nu skal vi kigge nærmere på de kampzoner, der gennem tiden har været de vigtigste. Fruentimmer, folkehold, fattige, forbrydere, fjolser og fremmede.
Disse seks F'er er de vigtigste omdrejningspunkter for den kamp om folket, der fandt sted i Danmark, da demokratiet skulle indføres. Og selvom der er sket meget siden da, kan vi stadig spore konflikter i nutiden. Det vil jeg gøre, og så kan du se, at vi langt fra er færdige med at kæmpe. Vi er langt fra færdige med at kæmpe, men hvem af de her seks F-grupper, som du kalder, har sværest ved at, kan man sige, blive en del af det danske folk? I starten var det kun folk med fod under eget bord, der blev en del af det politiske folk. Så kom kvinderne med i 1915, og så kom folkeholdet, tjenestefolket, også med i 1915. De fattige kom delvist med i 30'erne med socialreformerne, der mistede man ikke automatisk stemmeret, hvis det var sådan, at man fik fattighjælp. Og dem, der har, der hvor man kan sige, konflikterne er, eller fortolkningskampen i særlig grad foregår i dag, det er, når det gælder de fremmede. Hvordan kan det være, at det i særlig grad er de fremmede, og ikke for eksempel forbryder, som kæmper om at blive en del af det danske folk? Ja, men hvis vi lige ser på vores egen historie og ser på jøderne, som var de fremmede i mange årtier, for ikke at sige århundreder, hørte jøderne med til det danske folk? Kunne de høre med? Sådan en som Georg Brandes sagde jo, at jeg er dansker, og jeg betragter mig som en del af det danske folk, men det var der mange, der sagde, nej, det, du er ikke dansker, du er jøde. Så der blev sat et ret markant skel op mellem det at være dansker og det at være jøder. Men nu er der kommet en ny F-gruppe, kan man så sige. Netop. Ja. Nu er der kommet, ja, nu muslimerne. Kan de blive en del af det danske folk? Hvis man går ind for islam, eller har islam som religion, kan man så være en del af det danske folk? Det er her fortolkningskampen i særlig grad udspiller sig i de her år. Og der er det som på mange måder en reprise af den fortolkningskamp, der er fundet sted ved jøderne, der nu er flyttet over på den her gruppe. Men det kan alligevel virke lidt grotesk, at man synes, det er nemmere at integrere forbrydere som en del af det danske folk end muslimer. Hvordan kan det være? Måske hænger det sammen med, at forbrydere, de begår nogle handlinger, som vi kan se, og vi kender måske endda de forbrydere, og de kan komme i spjældet, og de kan så komme ud igen. Hvorimod de fremmede, dem kender vi jo ikke. Så det ligger næsten i sagens natur, at de fremmede, hvordan tænker de fremmede? Hvordan føler de fremmede? Har de fremmede en loyalitet over for det samfund, som de er ved at blive en del af? Nogle betragter jo det her begreb som et antikvært begreb, og måske endda et farligt begreb. Og det er det bestemt også blevet brugt på en måde, som man ikke skal identificere sig med i dag. Altså, jeg kan bare nævne Hitler, der forstod begrebet folk som et racistisk begreb. Og det førte jo til frygtelige konsekvenser. Så det er ikke alle fortolkninger af begrebet folk, der er lige gået, tværtimod. Så det gælder om at komme ind i kampen om at give begrebet en nutidig fortolkning. Ja, det skriver du nemlig i din bog, altså, at der har været så mange kampe om begrebet folk, og du opfordrer læserne til at komme ind i kampen. Hvad mener du mere præcis med det? Jamen, det er netop, fordi der er nogen forståelse af begrebet folk, der er bedre end andre. Så det gælder om at få udryddet, kan man godt sige, eller i hvert fald tage afstand fra den forståelse af begrebet folk, som man ikke ønsker at identificere sig med, og så udvikle en forståelse af begrebet folk, som man kan identificere sig med. Så det er bestemt ikke alle forståelser af begrebet folk, der er lige gode. Men frem for at kvitte begrebet, som nogen foreslår, så anbefaler jeg at gå ind og bidrage til at udvikle en nutidig forståelse af begrebet folk. Der må tage i betragtning, at vi også er en del af et europæisk økonomisk og politisk fællesskab. Det må også indtænkes i det at være dansk folk i dag. Og vi lever i et langt mere multikulturelt, multietnisk og multireligiøst samfund. Og det betyder også, at vi må sige nytænke og gentænke, hvad vil det sige at være en del af et dansk folk i dag. Er bogen skrevet til politikere, eller er den skrevet til folket? Den er skrevet til
hele befolkningen. Ove Korsgaard, tak skal du have. Selv tak.